vores bil holder lidt alene derovre, eller ikke? Ja, det ved jeg ikke. Vi har den røst af hele kulde. Du kan sgu da også bare det være med at tage det der med. Det er jo så sjældent, der er sne i varme her, jo. Ja, jeg har ikke lyst til nogen. To måneder, jeg er nu. Lad os se. Nej, hvor er han ældre det. Og ja, nogen der sidder fast derop. Skal du skide igen? Sidder fast, hvor er henne? Derop. Ej, jo, den stinker. Ej, det var også noget klamt nu. Jo. Ja, lad nu være med. Jamen, skal ikke gå stop, du skal holde ham her. Ja. Jeg kan to lige med en. Jeg går lige tilbage i parken. Vi går lige videre. Åh. Mor, kom tilbage! Kom.
selvfølgelig. Hvem er det? Hvem er det, mor? Det er mor. Hvem er det? Hvem er det? Jeg ved ikke, hvad du er. Ej, hvor er det vanvittigt der. Ja. Kassam. Kommer en bil bag dig, skat. Ja. Det var han også over i går. Er det rigtigt? Ja. Ej, ah, ah. Jeg ved ikke, hvad du finder, men det er ikke godt. Hvor nej, hvor nej. Kom, ja, det er sådan. Kom nu, please. Det er jo nej. Er det vildt? Ej, hvor det fyrer, mand.